Hej hej og velkommen til elektroniktest. Den her gang skal vi lave en unboxing af en Cooler Master Hyper 612 version 2. De her hyperkølere, de er faktisk meget populære blandt mange folk, fordi at køling vs prisen på på kølerproduktet plejer at hænge rigtig godt sammen med de her hyperkølere her fra Cooler Master. Det er en stor towerkøler med hvad er det, 4 heatpipes i hver side her, og at den kan køle en CPU op til 180 watt. Den er kompatibel med socket 2011 og AMD FM2 Plus socket. Der er måske nok ikke så meget at kigge på her udenpå. Jeg kan fortælle, at den har 6 direct contact heatpipes, kan jeg se. Så bare ud som om, at der stikker 4 op i hver side af toppen. Men okay. Så har vi heatpipes, de er 6 mm i tykkelsen, eller i diameteren. Og køleren, den vejer 732 gram, så det er altså en halvtung køler. Blæseren er den, som vi også kender fra deres vandkøling. Det kan godt være, at den støjer lidt, men den kan altså også sende en hel masse luft igennem. Skal jeg lige se, det er op til 44,2 CFM ved fuld fart på 1300 RPM. Jeg er ikke helt sikker på, at det er den blæser, jeg faktisk tænker på, men den ser bare lige sådan ud udseendemæssigt. Så lad os prøve at få kigget på køleren her. Lad os se. Først og fremmest så er der en installationsguide. Jeg håber på, at de har fundet et bedre monteringskit end de tidligere versioner. Det ser så desværre ikke sådan ud i de første omgange. Men vi ser, om det ikke går alligevel. Ja, vi kan lige tage op her. Monteringen ser det da det, som vi faktisk kender. Det er med den her plastik bagplade og sådan noget. Og så har den sådan to plastikholdere her til blæseren. Sådan der. Og vi har selve blæseren. De blæser her på en eller anden måde, så virker de bare rigtig lækre. Altså, de er virkelig stabile og sådan noget, og har nogle fede finder. Jeg ved ikke, om I kan se, de sådan lidt har sådan en speciel form. Det er en rigtig fed blæser. Og den er faktisk slivet med noget fornuftigt sliv, og det er en PWM-styret blæser. Lad os se. Sådan der. Så har vi jo selve køleren her. Jeg kan faktisk se, at det ser ud som om, at jeg har kigget forkert dengang, da jeg snakkede om om den her, hvad hedder det, det her monteringssæt her, fordi det ser altså anderledes ud end før. Og det er selvfølgelig mig, der kigger forkert. Der sidder faktisk 6 heatpipes i alt, altså 6 gennemgående, som der har direkte kontakt, som I kan se hernede. Det vil sige, at der går så 6 rør op i hver side. Sådan her. Og så er det faktisk for en gang skyld nogle tykke finder her. Det er jo altså også en ret stor køler. Det er jo ikke bare sådan en lille fæsen en. Den er faktisk ret stor. Noget, som jeg også kan se, de har gjort med den her, det ved jeg ikke, vi kan se, men den er splittet på midten. Så de her finder herovre og dem her, de har ikke kontakt til hinanden, udover lige toppladen og bundpladen hernede. Det bliver spændende at se, hvordan det folder sig ud, hvordan det hjælper, om det hjælper noget. Så ser det ud til, at der er lavet godt og grundigt plads til RAM her, i den side her. Eller, skal jeg prøve at se, hvordan man skal vende. Ja, den skal sgu nok næsten vende med blæseren hen mod rammen, kunne jeg forestille mig. Det kan også godt være, at de har lavet den anderledes. Men om ikke andet, så ser det i hvert fald ud som om, at der er plads til rammen her. Og den skal selvfølgelig monteres på vores testbænk, som i det her tilfælde vil køre med en i3 processor. Vi håber på, at vi snart kan få opgraderet lidt. Jeg vil godt lige samtidig benytte chancen til lige at fortælle lidt om, at den måde, som vi måler temperaturer på, når vi gør det, det er, at vi bruger en delta-temperatur, som betyder, at
temperaturen i rummet. Altså hvis vi nu siger, at herinde, lige nu herinde, der er der 22,5 grad herinde, så vil det sige, at 22,5 grad, det er nulpunktet. Så det vil sige, at den temperatur, vi sætter ind, det er, hvor meget varmere køleren eller CPU'en er end rumtemperaturen. Så det vil sige, at hvis vi siger, at køleren her, den kommer op på 30 grader på CPU'en, når vi tester den, jamen så er det jo så 4,5 grader over rumtemperatur, som så er delta-temperaturen. Og det er altså det, som vi skal, som vi tester den på den måde, fordi at vi sidder jo mange forskellige steder og tester det, og vi kan desværre ikke rigtig sørge for, at rumtemperaturen er ens alle steder og på de tidspunkter, hvor vi tester. Så derfor så har vi valgt at gøre det på den måde her, og det synes vi giver det bedste resultat og det mest rigtige resultat også. Så ved I også det. Men nu tror jeg lige, at jeg vil slukke kameraet, og så vil jeg tænde det igen lige snart, jeg skal til at montere den her. Jeg monterer nok lige selve monteringssættet på bundkortet og sådan noget, inden at jeg tænder videoen igen. Så lige 2 sekunder, boys og and girls. Godt, så er vi klar her. Jeg er ved den her hen vores famøse testbænk her, som den fungerer til det, den skal her. Og andet er det jo sådan set ikke. Det jeg bruger, når jeg starter med sådan noget her, det er for det første, så finder jeg lige en kasse, hvor jeg kan smide alle delene op i alle de små dele, fordi ellers så får jeg smidt dem ud over det hele og sådan noget. Det er rigtig dumt. Og så har jeg været nede ved den lokale Max og så købt noget isopropylalkohol, som jeg lige bruger til lige at vaske IHS'en af på CPU'en her. Bare lige sådan, at jeg ved, at den er helt clean og klar til noget nyt kølerpasta. Sådan. Godt. Det vi så selvfølgelig skal, det er, at vi skal jo have monteret bagpladen her på bundkortet. Og så vidt jeg husker, så skal vi lige have kørt sådan nogle små børger herinde i. Skal vi lige se. Ja, det er sådan nogle små huller her. Og vi skal lige slides ind i nogle små huller, der er her. Og den skal bare stilles der. Ah ja, selvfølgelig. Og det er mig, der står over. Det skal vende sådan her. Sådan der. Skal lige se, om vi kan se det. Sådan der ind i. Og så tager man den her og skubber ind over. Så skal man lige trykke den ind på plads her. Så når du flytter på den her, så flytter man den lille tab med. Og hvis jeg ikke husker meget galt, så skal den stå i det midterste hul. Så dem får jeg lige monteret her. Det er egentlig en okay måde, de har løst det på. Nu glæder jeg mig til at se, hvordan resten af monteringssættet det så hænger sammen. Så mangler vi kun en enkelt. Sådan der. Nu har vi så alle 4 skruer på. Og så skal vi bruge sådan 4 her. Og det jeg så gør her, det er nu den her bagplade her. Der er der ikke nogen bestemt måde, den skal vende på. Nogle gange så er der lavet sådan en udskæring til 2 skruer, og der kan man altså se, der sidder 2 skruer. Og nemt til lige løfter den op, så I kan se det her. Der sidder altså 2 skruer heroppe og en hernede, så kan man som regel se der på, hvordan bagpladen den skal vende. Men det ser bare ikke ud som om, at det behøver sig at være på nogen bestemt måde her. Så skal vi så have skruet dem hernede oveni. Sådan der. To af dem. Når man har skruet de to af dem på, så holder den jo sig selv. Så kan man jo så sætte det hele ned igen og skrue de sidste 2 på. Sådan. Dernæst skal vi bruge sådan 2 her. Og så ser vi lige, at køleren skal vende den der vej, så det vil sige, at de skal vende sådan der.
kan du se, at den her monteringsskrue her, den sidder her. Så derfor kan man se, at de skal vende den vej der. Sådan der, jeg satser på, det er sådan her, de skal vende. Det er i hvert fald det, der virker mest rigtigt. Det må det også være. Det er rigtigt. Selvfølgelig er det rigtigt. Så skal vi have 4 møtrikker her til at sætte ovenpå. Jeg ved ikke lige helt, hvorfor de har valgt møtrikker her, fordi jeg havde nok egentlig faktisk nok valgt at bare tage nogle fingerskruer, ligesom dem vi lige har sat i. De havde været helt perfekte til det formål her, men de har valgt at gøre det anderledes. Anderledes er nogle gange også godt. Sådan der. Så følger der sådan en børge her med, til lige at stramme dem med. Så den sætter vi lige på her og lige strammer dem til. Og det er jo altså ikke noget med, at de skal stramme så meget, så man aldrig nogensinde får det af igen. De skal bare lige stramme, eller strammes til, man kan sige. Jeg plejer at bruge den med, at man lige lægger en klat på midten. Nu kommer lige, kom lige rigeligt på. Det er noget tyndere, det der, end det jeg er vant til at arbejde med. Så det går jo nok. Jeg vil ikke anbefale andre, at man putter så meget på. Se. Jeg tror så faktisk, at den skal vende sådan her. Nu er jeg ved at gøre en rigtig dum ting her. Husk altid at pille det her klistermærke af. Det er sgu så dumt, hvis man kommer til at montere den uden det. Det kan I jo godt høre, det har jeg gjort før. Så skal den lige sættes ind i det der hak der. Skulle den ikke det? Ja, åh, det skal den være. Sådan der. Så et eller andet her, som der i hvert fald ikke ser ud til at være rigtigt. Fordi den kan da på ingen som helst mulig måde nå dernede. Jeg måtte lige tænke mig at se i manualen, hvordan de har tænkt sig at gøre det. Fordi at det synes jeg, der virker i en eneste mærke lidt. Hvor fanden er den? Det burde ellers sådan rimelig give sig selv, hvordan man skal gøre det. Denne her skal monteres også herhen. Jeg synes godt, der var et rimelig stort gap der imellem. Det eneste problem, der så lige som udgangspunkt er her, det er, at den her, den kan ikke skrues ret langt ned i. Det kan jeg ikke helt forstå, hvorfor de ikke har lavet, så den kan det. Virker egentlig en anelse åndssvagt, men så må det jo være. Nu må vi se, om det passer. Sådan der. Og så spænder vi den her fast. Det er en lidt speciel måde at gøre det her på, synes jeg nok. Men okay, den sidder der jo. Så nu har vi simpelthen et monster af en køler på. Det jeg så umiddelbart lige kan se her, det er, at det virker altså umiddelbart som om, at jeg vil vende den anden vej, hvis det skulle være mig. Men de viser godt nok, at den skal vende sådan her. Det som jeg ser som et problem her, kan jeg lige få kameraet lidt op, det er, at hvis vi kigger her, så afstanden her og ud til TO-skjoldet her, den er altså meget lille, og der er lidt i tvivl om, om der faktisk er plads til bagblæseren i kabinettet. Ellers så må man jo opgive den, hvis man vil det. Så nu skal vi så lige herned igen. Nu skal vi have en blæser på. Og der skal vi have monteret den, så den blæser ind igennem
køleren. Jeg lige har kameraet op, så I kan se, hvad jeg laver. Vi skal have den til at sidde sådan her, altså sådan, at den blæser den vej ind igennem. Det man kan se, det er altid den, hvad skal man sige, den pæne side af blæseren, er den vej, den tager luften ind, og så puster den ud den grimme vej. Så den skal vi have monteret her. Sådan der. Så det vil sige, at vi vender den sådan her. Og så skal vi jo selvfølgelig have monteret de her monstre af nogle holdere her, for at det kommer til at se godt ud. Så skal vi vende sådan der. Så. Og sådan. Så meningen skulle blive der. Så har vi monteret den her kæmpe holder her. Så for at vi ikke lige får noget resonans på her, så vil vi gerne lige have monteret sådan nogle små gummi børver her, som der følger med på et lille klistermærke. Kan man selvfølgelig godt gøre sig en lille smule mere umage, end jeg gør nu. Sådan der. Og så skulle det jo bare være at klikke den her på. Og så lige ledningen lige kom i kambolage med nogle ram der. Sådan der. Så er blæseren monteret. Det ser faktisk slet ikke helt dumt ud med de her, holdere på. Så nu kan man se helt lige her. Sådan der. Så ser vi den lige fra den rigtige side af her. Nu har vi jo den her holder på her, som der sidder og holder selve blæseren her på. Der er også boiler med, så man kan montere en blæser mere på den anden side. Det er der jo så bare ikke rigtig plads til her. Jeg ved ikke, om man med lidt held faktisk kunne vende den om, og så få plads til det bedre måske, men det her, det er altså bare sådan, der er vist på deres tegninger, at de gerne vil vende det. Og det må vi selvfølgelig gå ud fra, at det er det mest rigtige. Så nu skal jeg bare lige have sat den her ned i PVM-stikket her. Bum. Og så er vi kørende og klar til at teste nogle temperaturresultater på den her. Det bliver spændende at se, om den kan følge med. Dens forgængere, som også klarer sig rigtig godt. Men det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Eller til jer, ikke for jer, til jer. Og jeg håber, I kan lide, at vi også lige viser, hvordan vi monterer de her kølere her. Jeg synes i hvert fald, det er sjovt at lave de videoer her, så jeg håber, I kan lide det. Og mange tak, fordi I kigger med. Og husk at subscribe og følge vores channel. Vi har både Facebook og hjemmesiden, og vi har Google Plus og alle Twitter og alle de steder der, så der skal nok være mulighed for, at lige præcis det medie, du bedst kan lide, det også er der. Så ha' det godt derude. Hej!